Det, der motiverede mig til at blive lærer, var et fritidsjob, jeg havde, hvor jeg arbejdede med børn. Faktisk flere jobs, tror jeg, hvor jeg sådan finder ud af, at det der med at have en relation til børn og arbejde med deres udvikling og trivsel, det synes jeg var fedt. Og så blev jeg ansat på en skole og kunne bare mærke med det samme. Jeg synes, det var virkelig givende at arbejde med børn. Ja, det, der motiverede mig til at blive lærer, det var, at jeg var vikar i mit sabbatår efter gymnasiet, og synes simpelthen, det var så spændende at være sammen med børnene, og det her med at kunne forme børnene til at blive nogle mennesker, der kan begå sig ud i samfundet, men også med at kunne uddanne børnene og kunne give dem nogle gode redskaber til at kunne begå sig sådan i deres videre liv. Jeg tror, jeg havde forventet, at det fagfaglige skulle fylde mest, og det er jo egentlig også noget af det, der fylder rigtig meget på uddannelsen, at man bliver klædt på til at kunne undervise i undervisningsfagene. Og da jeg så kommer ud som lærer, så fylder det her med det sociale, det her med at lære børnene at være i et fællesskab og skabe et klassefællesskab, hvor alle ligesom føler sig værdifulde. Og i virkeligheden også det her med at have et samarbejde hele vejen rundt om barnet, med familien også. Og det fylder lige så meget, og i nogle tilfælde fylder det mere. Og det er nogle kompetencer, som er mindst lige så vigtige at have som de fagfaglige. På læreruddannelsen bliver man klædt på til det relationelle arbejde gennem forskellige fag. Der er nogle pædagogiske fag, der er noget psykologi. Og så gør man det jo særligt i praktikken, hvor man får lov til at komme ud og prøve de her ting af. Fordi det er jo i mødet med barnet, at man finder ud af, hvordan man er sammen med mennesker, og hvordan man hjælper børn i udfordringer. Også hvordan man er sammen med børn, der bare er helt almindelige og skal lære en masse i løbet af deres skolegang. Der er også den her klasselærerfunktion, som man skal kunne varetage og se på de forskellige behov, der kan være i klassen. Der kan være nogen, som er fagligt stærke, der kan også være nogen, der er fagligt udfordret. Vi har metodefrihed, som betyder, at vi har nogle forskellige ting i fagene, nogle forskellige områder, vi skal ind på i løbet af et skoleår, men resten er ligesom op til os. Så det der med at kunne få lov til at være kreativ og få lov til at gøre tingene fuldstændig, som man selv synes passer til den enkelte klasse og den enkelte elev, det er mega fedt. Man kan virkelig være kreativ og udnytte de omgivelser, man har, byrummet eller simpelthen tænk over, hvordan at man kan lave den mest motiverende undervisning. Noget af det fedeste ved at være sammen med børn er også, at de er bare nysgerrige. De er sindssygt nysgerrige på livet og på læring og på hinanden og på os som voksne. Og det er bare noget af det fede ved det her arbejde. Man ved bare ikke, hvad dagen bringer. Og det er så op til de der børn, hvad de kommer med af sjove spørgsmål og input og uforudsigelige situationer, som bringer dit arbejde et helt andet sted hen, end du egentlig havde forberedt dig på. Fordi at der netop er den her rolle i dag med, at en lærer ikke skal være sådan, set som sådan en autoritet, som man skulle i gamle dage, det gør også, at man får et andet og mere interessant forhold til børnene, at man er måske mere på bølgelængde, selvom der selvfølgelig også skal være en respekt for læreren, og det er jo noget, man skaber, imens man får en relation til børnene. Og man får den der helt tætte relation med dem, hvor man jo både skal være en autoritet som underviser, og som skal holde styr på et klassefællesskab, men jo som også er interesseret i deres liv og deres interesser, og alt det, der sådan rører sig for dem. Så man bliver ligesom en vigtig omsorgsperson i deres liv, som jo er sammen med dem rigtig mange timer om dagen. Og det bliver bare nogle vildt fede relationer, som også betyder noget for en selv personligt i virkeligheden. Hvordan er dit morgenhumør? En femmer. Ja, så selvom man står oftest alene i klasserummet sammen med børnene, så er man aldrig alene, fordi alt det, man kommer med, det er ligesom noget, man har bygget op sammen med sine kolleger og har udviklet sammen. Og det er, der er virkelig meget socialt i at være lærer. Man er enormt sådan afhængig af hinanden på en god måde. Både i forhold til at lave undervisning, men jo også i forhold til at spare omkring børnene og være omkring dem. Det sociale på arbejdspladsen, det er også noget, der vægtes utrolig højt. Vi har et super godt fællesskab, og der er nogle sjove arrangementer, man kan være en del af. Og alle har jo hørt lidt om de her lærerfester, der bliver holdt, og de er jo fantastiske.
Og så fordi man nogle gange som lærer sammen kommer til at stå i nogle pressede situationer eller nogle udfordrende situationer med børn eller med familier, så er det jo også noget, der bringer os sammen som mennesker, at man har de oplevelser sammen, og som også giver et fællesskab, og som giver nogle venskaber også for livet. Det er robust uddannelse, der er inde ved læreruddannelsen. Både med de her praktikker, men også med, at man bliver virkelig, virkelig klædt på i forhold til det pædagogiske og det faglige. Når man har læst en læreruddannelse, så er der masser af muligheder for at videreuddanne sig. Det kan være en ledelsesmæssig retning. Det kan også være forskellige diplomuddannelser eller kandidatuddannelser i virkeligheden, som kan tage en ny vej. Det kan være, at man har lyst til at arbejde som konsulent i forhold til et bestemt område. Man kan gå vejledervejen, hvor man læser til læsevejleder, eller bliver praktikvejleder, eller matematikvejleder, eller noget helt andet. Så der er masser af muligheder for at udvikle sig og for at gå andre veje i jobbet i virkeligheden.